Christina Jørgensen og Line Havsted. Nu er det jo snart tid til nye eventyr. Det er ved at være nogle år siden, I kom til klubben. Kan I, hvad mindes I om den første tid? Om den første tid, det er jo, altså, nu spørger du 6 år tilbage. Ja. ja, hvad mindes jeg? Altså, kom til en fed klub med meget, hvad skal man sige, meget... Mange traditioner, og, og det er tydeligt at mærke, at klubben har vundet titler førhen, og man kommer til en god kultur. Altså, det er jo tydeligt, at hele byen bakker op om os, og man ligesom tror på håndbold her i byen. Det skinner i hvert fald igennem, dengang jeg kom. Ja. Og I har jo begge to en stor del af æren for de resultater, som vi har opnået. Hvis I skal sætte et par ord på nogle af de store sportslige oplevelser, I har haft her, hvad skal det så være? Jo, men altså, vi har oplevet mange forskellige sjove ting. Vi har været meget ude i Europa også, og fik jo heldigvis en Final Four på hjemmebane. Så det står da klart som en af de store oplevelser. Og så selvfølgelig også nogle semifinaler og en DM-finale sidste år på hjemmebane her også. Det var også mega sjovt. Ja, jeg er helt klart enig. Altså også en af de kæmpe oplevelser, jeg ser tilbage på, det er jo den der Final Four på hjemmebane. Mange år, vi har kæmpet for at stå i... Ja, de sidste kampe i EHF-koppen, og det var super fedt, at det lykkedes i år. Og nu er I jo begge to på vej ud til nogle af Europas allerstørste klubber. Inden I så tager afsted, vil I så ikke sætte et par ord på, hvad Viborg HK har givet jer? Jo, altså det har jo givet helt vildt meget, den her klubfølelse, og givet en lille familie her i Viborg, og man ved, man altid kommer tilbage her og får et smil på læben, og ligesom... har en hel masse gode oplevelser i bagagen med herfra, og så selvfølgelig en træningskultur, som man har bygget op, både os to og selvfølgelig alle på holdet, som man ligesom har været med til at skærpe alle de procenter, man kan, og det tager man jo videre i sin karriere og prøver på at optimere endnu mere og få alle de her erfaringer videre, som vi har gjort os ved at komme fra unge spillere til at være mere rutineret og få alle de oplevelser. Yes! Tak skal I have. Det var så lidt. Held og lykke videre. Tak.